Hej, velkommen. Jeg hedder som sagt Siv Fonnes, og jeg er PhD-studerende på Center for Perioperativ Optimering, Gastroenheden her på hospitalet. Vi planlægger et klinisk studie, hvor vi ønsker at give antibiotika direkte i bughulen i forbindelse med operationen til patienter med peritonitis. Baggrunden eller rationalet for det her er, at hvis man giver behandlingen direkte der, hvor sygdommen opstår, så kan man få en mere effektiv behandling. Som optakt til det her har vi så lavet et systematisk review, hvor vi har kigget på, hvad for nogle studier der findes på området, som har givet antibiotika direkte i bughulen i forbindelse med operation. Vi vil gerne karakterisere de forskellige grupper af antibiotika og undersøge sikkerheden af det her. Så hvis vi skal starte med at karakterisere de grupper, der er, så er der i hvert fald 12 grupper af antibiotika, der er blevet givet, og det er dem, vi kan se på den her figur. Figuren dækker alle 80 studier, som vi inkluderer, og den lyseblå område, som er helt til venstre for jer, det viser ligesom den andel, nemlig en tredjedel af studierne, som gav aminoglykosider direkte i bughulen. De andre antibiotikagrupper, der blev givet hyppigt, det var dem, der er i mellem, cefalosporiner og penicilliner, og så helt til højre øverst, tetracycliner. Hvis man skal kigge på sikkerhed, så kan man blandt andet gøre det ved at kigge på, hvad for nogle bivirkninger, der bliver rapporteret. Og de her studier rapporterede generelt ikke særlig mange bivirkninger. Den bivirkning, der så hyppigst blev rapporteret, var en eller anden form for irritation eller smerte i det, man indgav de her lægemidler i bughulen. Så hvis man skal konkludere noget, så er det, at det er mange forskellige typer antibiotika, der har været givet direkte i bughulen i forbindelse med operationer, og det forekommer relativt sikkert at gøre.